er Martha. Hun er afdelingsleder i en travl virksomhed. Martha og hendes kolleger synes, at kontormiljøet er kedeligt, møblerne er slidte, og det elektroniske udstyr er i stykker. Så er det godt, at Martha kender Josmore. Josmores webshop gør det enkelt og lige til for Martha at vælge mellem tusindvis af produkter til kontoret. Martha kan let vælge mellem forskellige mærker, design, prisklasser og farver, uanset om Martha er på udkig efter møbler, skriveartikler eller tavler. Og med få klik kommer hun hurtigt, nemt og sikkert fra A til B. Og ikke mindst kan Martha som tidligere kunde på dine favoritter genbestille tidligere ordre. Hos Josmore Centrallager er medarbejderne altid klar til at pakke kundernes bestillinger, så snart de modtager dem. Når bestillingerne er pakket, bliver de sendt afsted med det samme. Josmore leverer nemlig direkte til Marthas dør fra dag til dag og fragter bestillinger gratis ved køb over 750 kroner. Takket være Josmores enkle webshop og store udvalg har Marthas afdeling modtaget flotte kvalitetsprodukter til kontoret og fået en bedre hverdag. Har du spørgsmål, så sidder vi altid klar på 70 20 55 37 og på info@josmore.dk og hjælper dig godt videre med din indkøb.